Det største problem, jeg ser ved, at en leder og medarbejder har forskellige blik på ledelsesudøvelsen, er, hvis lederen ikke tager hånd om det og får identificeret de forskelle, der måtte være. Hvis man ikke gør det, så mister medarbejderne respekt på sigt. Det største problem ved, at ledere og medarbejdere ikke ser lederens ledelsesudøvelse ens, er, at billedet forvrænges en smule af virkeligheden. Så er det ikke samme opgave, man arbejder ud fra, og dermed forringes mulighederne for resultat betragteligt. Helt konkret gør jeg det i forhold til at få det samme blik på ledelsesudøvelse i min organisation. Det er, at vi benytter os selvfølgelig af de trivselsundersøgelser, den viden, de genererer, samtidig med, at vi selvfølgelig også forholder os til ledelsesevaluering med den viden, det genererer. Men så bruger jeg det aktivt i LUS-samtalerne. Forstået på den måde, der går jeg ind og forholder mig til den enkelte leder og spørger, hvad kan jeg gøre for at hjælpe dig i udførelsen af din kerneopgave, så du lykkes i endnu højere grad. Jeg sætter min lederrolle til debat og dialog. Det er vigtigt, at vi er på bølgelængde i forhold til det, vi siger og det, vi gør. Det giver nogle gange nogle knups, men det er også det, der skaber udvikling, dynamik og motivation i hele organisationen, når lederen tør sætte sig selv på spil. For at reducere skellet mellem medarbejder og leders oplevelse af lederens ledelsesudøvelse, så er det rigtig vigtigt, at man som leder er opmærksom på, at som ofte vil medarbejderen have en anden oplevelse. Ved at gå i dialog med hinanden om den oplevelse, så vil man opleve, at man vil nærme sig hinanden, og derved så vil man faktisk skabe bedre betingelser for at løse kerneopgaven. Det er simpelthen at tage dialogen. Ture tage dialogen. Ture gå ind og være sårbar. Fordi når man viser de sårbare sider, har man mulighed for at udvikle sig som en bedre leder, og man mister ikke status af at vise, at man er sårbar.